Jeg vil starte med at fortælle lidt om de forskellige fortællerforhold, som kan optræde i en tekst. En af de fortællerforhold, som kan forekomme, er en førstepersonsfortæller. En førstepersonsfortæller indikeres ved, at fortælleren er en jeg-fortæller. Her er fortælleren selv en af hovedpersonerne i historien. Dette betyder også, at man får indblik i den enkelte persons tanker og følelser. Et andet fortællerforhold, som kan optræde i en tekst, er en tredjepersonsfortæller. Dette indikeres ved, at teksten er skrevet i tredje person, og vi får ikke noget at vide om selve fortælleren, kun de personer, som optræder i teksten. Her vil vi altså få et indblik i, hvordan en person tænker og føler samt beskrive handlingsforløb. Dog kan en tredjepersonsfortæller ikke forudse handlingsforløb. Det sidste fortællerforhold, som jeg vil nævne, er den altvidende fortæller. Ved den altvidende fortæller har fortælleren mulighed for at se begivenheder og tanker fra flere forskellige personers synsvinkler. Den altvidende fortæller ved alt og kan beskrive alt. Den altvidende fortæller kan også forudse handlingsforløb. Den altvidende fortæller ses, ligesom ved tredjepersonsfortæller, ved ordene han eller hun. Den altvidende fortæller kan have to forskellige synsvinkler, enten den indre synsvinkel eller den ydre. Ved den indre synsvinkel fortæller tanker og handlinger om personerne. Her benyttes ofte ord som tænkte og følte. Ved den ydre synsvinkel fortælles begivenhederne uden tanker og følelser. Man beskriver altså et handlingsforløb som pigen gik en tur ved den ydre synsvinkel, men uden at vide for eksempel hvad pigen synes om at gå tur, hvorimod ved den indre så er det tanker og følelser, som er i spil. Der er mange forskellige virkemidler og begreber, som benyttes inden for danskfaget. Et begreb, som mange forfattere benytter, er en intertekstuel reference. En intertekstuel reference er, når et værk refererer til et værk, som allerede er skrevet i forvejen. En intertekstuel reference, som vi har arbejdet med i dansk, er f.eks. i bogen Huden af det elastiske hylster, der omgiver hele legemet. I denne bog er overskrifterne snuppet fra værkerne Den lille prins af Anthony de Saint-Exupéry og Elskeren af Marguerite Duras. Man kan blandt andet som forfatter vælge at foretage en intertekstuel reference for at vække interesse hos individer, som kender de tidligere værker, men hvis du ikke kender værkerne, så er det ikke muligt at se den intertekstuelle reference. Her så er der for eksempel et citat fra Elskeren af Marguerite Duras. Jeg var allerede ældre, da en mand en dag kom hen imod mig i en hal til et offentligt sted. Og det er altså et citat fra Huden af det elastiske hylster, under overskriften Elskeren i bogen, hvor citatet lyder: Jeg var allerede ældre, da en mand en dag kom hen imod mig i hallen til et offentligt sted. Det vil altså sige, at citatet fra Elskeren også kan findes i Huden, og dette er en intertekstuel reference. Det næste danskfaglige, jeg vil fokusere på, er autofiktion. Autofiktion betegnes som en genre med ordene en fiktion af strengt virkelige begivenheder. Denne genre betegnes som en hybrid mellem fiktion og virkelighed. Et eksempel på autofiktion er bogen Huden af det elastiske hylster, der omgiver hele legemet af Bjørn Rasmussen. Gennem hele bogen er der elementer, som virker troværdige. Der forekommer blandt andet et billede midt i bogen af en attest med forfatteren Bjørn Rasmussens navn på. Man kan ved at researche lidt finde ud af, at Bjørn Rasmussen i virkeligheden er homoseksuel, ligesom han er i bogen. Der er altså mange elementer, som gør, at man kan tro, at denne bog er en selvbiografi. Dog er der noget, som modstrider dette. På bogens peritekst, som jeg vil komme ind på senere, hvad er, står der ordet roman. Denne bog er altså et eksempel på autofiktion. Der er 3 krav til autofiktion. 1. Der skal være navnlig identitet mellem forfatter, fortæller og hovedperson. 2. Genrebetegnelsen roman eller digte/poesi skal være på. 3. At der i autofiktion sagtens kan indgå handlingselementer, som er uden sidestykke i forfatterens biografi. Altså at der kan optræde elementer, som ikke stemmer overens med forfatterens personlige historie. Under autofiktion er der 3 forskellige former for autofiktion. Den første form for autofiktion kaldes autofiktion som fri selvbiografisk konstruktion, som går ud på, at det ikke er muligt for læseren at skelne mellem virkelighed og fiktion. Dog betyder det ikke noget for forståelsen af bogen. Der er altså ingen grænser mellem dokument og fortælling.
Den anden form for autofiktion kaldes autofiktion som dobbeltkontrakt. Ved denne form er det vigtigt at kunne skelne mellem fiktion og virkelighed. Ved denne form for autofiktion starter man med at tro, at alt er sandt, og det er nemt at læse, og til sidst finder man ud af, at det ikke er sandt. Den tredje form og sidste form for autofiktion kaldes autofiktion som selvfortælling. Og det er den form, som kommer allertættest på sandheden, som man overhovedet kan. Et andet begreb inden for danskfaget er neologismer, som betyder, at forfatteren tager sig den frihed og opfinder ord selv. Dette ses blandt andet i digtet Bordelpige dræber ufødt af Broby Johansen, som er i hans digtsamling Blod, hvor han blandt andet skriver ordet kønskryber, hvilket er en neologisme. Hvis man er i tvivl om ordet er en neologisme, er et godt tip at slå det op i den online ordbog. Hvis ordet ikke står i den danske ordbog, er det en neologisme. Mit næste fokuspunkt er begrebet paratekst. Parateksten er præsentationen sted og udgør et slags handlingssted mellem læserverden og forfatter. Der findes 3 kategorier under begrebet paratekst. Det første begreb er pigeteksten, som også ses på billedet i PowerPointen. Pigeteksten er en betegnelse for blandt andet forside og bagside, layout, flaptekster og omslag. Under pigeteksten betegnes forord og efterord også. Det andet begreb under paratekst er epiteksten, som betyder efter teksten, altså efter udgivelsen. Under pigetekst indgår ting som forfatterinterview, anmeldelser, præsentationer af bogen, samt mediers fremstilling. Altså som sagt efter bogens udgivelse. Det tredje og sidste begreb under paratekst er avantteksten. Dette betyder før teksten, altså før bogen er udgivet. Denne del omhandler skabelsen af selve bogen. Her kan der blandt andet indgå dagbøger, breve og kommentarer fra forfatteren. Mit sidste fokuspunkt vil være på begrebet og virkemidlet flashback. Ordet flashback er engelsk og betyder tilbageblik. Ved et flashback ser man altså tilbage på en begivenhed, som allerede har fundet sted. Flashback bruges blandt andet i litteratur til at forstå personers måde at reagere på. For eksempel, hvis en kvinde tidligere har mistet sin far, så møder den her kvinde senere en pige, som mister sin far. Her kan der så forekomme et flashback for at kunne forstå den her kvindes måde at tænke og reagere på. Følelsesmæssig relation til begivenheden, som hun altså har. Og det vil sige, så nu forstår læseren bedre, hvorfor hun reagerer, som hun gør. Altså kan flashback give et indblik i hovedpersoner eller personer, som optræder i tekstens liv, før at selve teksten er forekommet, så man forstår deres måde at handle og tænke på i givne situationer. Ja, det var alt.